Der er stadig en god times tid, før Guns N' Roses går på scenen her på dyrskuepladsen bag mig. Og folk de bliver ved med at strømme hertil. Mange af dem på cykel, mange af dem til fods. Og et af de steder, hvor der i hvert fald var spået en del trafikkaos, det var præcis her i krydset med Kløvermosevej og Falen. Men egentlig så er der faktisk ikke mere trafik end på en ganske almindelig hverdags eftermiddag, når folk skal hjem fra sygehuset og folk skal hjem fra arbejde. Og selvfølgelig har der tidligere været tryk på trafikken. Jeg tog en tur rundt om dyrskuepladsen, hele vejen rundt, kiggede i den østligste ende af dyrskuepladsen, det vil sige ud mod Sønder Boulevard. Og ja, selvfølgelig var der mange mennesker, men det var ikke sådan, at der var usædvanligt mange mennesker i forhold til, at det er en koncert, som i aften med Guns N' Roses. Jeg talte med en politihjemmandsmand her for lidt siden, som står her omkring Falen, omkring det her kryds ved Falen og Kløvermosevej. Og han sagde, at trafikken egentlig har glædet ganske fortrinligt i de timer, han har stået her. Det han også sagde, det var, at det kan godt være, at folk de måske har vendt sig til, at der både er koncerter på dyrskuepladsen og andre arrangementer på dyrskuepladsen. Men han henviser også til, at der er jo rigtig mange mennesker, som er vant til Tinderbox, som har været de seneste år i Tusindårsskoven, og som jo også har betydet rigtig meget trafik hertil. Koncerten slutter hen ved 23-tiden, når Guns N' Roses er færdig, og så skal folk selvfølgelig hjem. Der er det blevet mørkt på det her tidspunkt, og så kan der formentlig godt forventes en hel del kø, når folk skal hjem fra koncerten.